velkommen til Elektroniktest. Vi skal da se på en server fra QNAP. Det er deres TS453 Mini, og det er 8 GB udgaven, vi har fået fat i her. Som man kan se her, så er det allerede her, kan man se, det er et andet design, det er vi vant til at se fra QNAP af. Og det synes jeg er lækkert at se, fordi det har virkelig manglet, synes jeg. Det er en 2 GHz Celeron processor, der sidder i den, Intel Celeron, 4 kerner. Den booster op til 2,0 GHz her. Det kigger vi nærmere på et andet tidspunkt. Den har deres nye QVPC-teknologi, så du kan bruge din QNAP server som en decideret PC. Her på siden, der er lidt forskellige gennemgang af diverse apps, der ligger på den her. File-server, FTP-server, backup-server, surveillance station, printer-server, web-server, VPN-server, MySQL, radio-server og LDAP og remote access. Diverse godkendelser her i bunden. Kig bagsiden. Der står lidt her. Toppen af den sidder fast med magneten. Der er som man ser, der er sådan 4 magneter her. Og det skulle være nemt at afmontere dem. Foran her, der skulle være noget indikator, og det, den lyser blå i sleep mode. Og så har du diverse elit eller diode her foran, så man kan justere i lysstyrke. I bunden af den er det muligt at opgradere RAM, hvis man havde en mindre udgave af den. Da det her det er 8 GB udgaven, så burde det ikke være nødvendigt at opgradere den. Jeg er faktisk ikke sikker, at du kan opgradere mere. Jeg mener, 8 GB er max i den faktisk. Og der er sådan noget lavt støjniveau og høj luftgennemtrængningsniveau. Det er en quad-core CPU. Og 2 GB LAN port. Og bum bum bum, og der er lidt om diverse programmer, der ligger på den. Det tager vi på et andet tidspunkt. Lidt en anden oversigt over, hvad der er med hernede. Nej, ikke hvad der er med, men der er hvad den kan have. Der er det der 3 RAM, det er det 3L. Og det er max 8 GB, så man kan ikke opgradere den yderligere, da det her er 8. Men den kan få sig en 8 og en 2 GB udgave, mener jeg der. Og det er SATA 6 GB, og det er Ethernet port, og der er mulighed for storage expansion med en expansion unit, som vi faktisk også har haft igennem på hjemmesiden. Men lad os prøve at åbne på kassen. Så her, i toppen plejer jeg også at være lidt her. Der plejer jeg at være en oversigt over, hvad der er med. Der er serveren, og der er 2 kabler, og der er skruer, og så ledninger. Så tager jeg bare lige sådan op her. Det er bare lidt svært at vise, hvad der kommer op her. Så nu tager jeg bare lige at tage ting op af kassen i første omgang her. Så tager vi lige godt igennem bagefter. Vi tager lige ekstra tilbehør her. En netledning, eller strømledning, hvad man nu kalder den. Og så har vi strømforsyning. Skruer til harddiske. Og har vi her, det er holdere til harddiske, som er sættes ind i siden af den. 2 Ethernet-kabler og en fjernbetjening. Vi har haft en før, hvor fjernbetjeningen er med. Den virker faktisk ret godt, fjernbetjeningen. Jeg har haft den igennem på min, den jeg har nu. Det er faktisk bare en anden udgave, den her jeg sidder med nu. Og der er fjernbetjening også med, og den virker faktisk ganske fortrinligt. For eksempel til XBMC, eller hvad man nu ellers kan bruge det til. Der er også en kort gennemgang af fjernbetjeningen her. Den ligger vi lige væk i den der. Sådan der.
selve serveren her, som altid er det pakket ind. Det er rigtig fornuftigt. Ja. Hvis man har pakket en QNAP server op før, så ved man, hvor meget plastik og tape der er brugt for at pakke den ind, og det er ikke små ting. Jeg synes måske, at vi skal have valgt en engelsk større pose, da den sidder lidt klemt til, synes jeg. Som man kan se, i første omgang, så er den det hele pakket ind i, ja, i yderligere mere plastik for at skrue mod ridser og så videre. Så det vil jeg ikke tage lige nu. Der er en quick installationsguide, hvordan man sætter den til, hvordan du tænder for den første gang, og hvad du skal igennem for at få det hele installeret. Og der står om, at den skal gerne stå på jævn overflade, da den ellers ikke rigtig kan komme med luften. Og i bunden, som man kunne se, vi snakkede om før, der er der mulighed for at kunne skifte ram. Eller opgradere ram. Så kan jeg se, om jeg kan få den åbne her. Det kan jeg godt. Jeg tager lige. Det er en flad skruetrækker, men den sad ikke sådan super godt fast, så jeg kunne sådan set godt tage den med fingeren bare. Så det gør vi lige. Måske. Lad os se, hvor lang skruen den egentlig er. Jeg har ikke nogen flad skruetrækker lige her ved mig. Så, men der er i hvert fald muligt at åbne her. Der er jo så fyldt op med ram herinde i PT, men det kommer en lidt billede af inde på selve artiklen. Og igen her er der vist, at den skal gerne stå på en jævn overflade. Der er her, før man får startet den op første gang med Cloud Key med en QR-kode. I toppen her, det her det første, der har vi QNAP logo selvfølgelig. Så har vi diverse indikatorer for diverse harddiske, der er 4 styks. En indikator for tænd og sluk, eller for den der med strøm på leg. Ethernet og den der hedder USB. Så er der også en IR-modtager til strøm til fjernbetjeningen. Vi har her i bunden en tænd og sluk knap, en kopi, en quick copy knap, som du kan, som du bruger til, hvis du har en USB-pen eller efter en harddisk sat på her, så kan du lave en backup af den ret hurtigt. Og for at åbne den, trækker jeg mig faktisk bare op i den her. Den sidder med magneter, som vi kunne se før, og der kan man se her, der sidder med 4 magneter. Lige sådan her, og lægger den på, så vi ikke skræmmer den, det vil jeg være træt af. Så har vi her det kendte. Det er sådan set bare dem, de bruger til fronten. Det er de almindelige QNAP server, vi normalt ser. Det er sådan set bare dem, vi har lagt ned. Ser det ud til. Og jeg kan lige se, hvordan vi monterer en harddisk, så jeg kan demonstrere det, nu når vi har den har fat i den her. Så skal vi bruge sådan to her. En og to. Så har vi en harddisk. Og den skal selvfølgelig sidde på den her måde. Og de her, de skal så sidde på hver side. Så skal vi se, den skal sidde. Den led her skulle jeg mene. Det prøver vi lige. Og de skal bare sættes ind i hullerne her. På det her lidt. Er der ladet til med skruer? Det er der faktisk også. Hvorfor har de så dem her med? Det er selvfølgelig fordi de skal sidde herude. Derfor. De skal sidde sådan der. Og en på den anden side. Så går den ind igennem. Sådan der. Og så er det sådan set bare at skubbe den ind i. Og så har vi, nu har vi lige fået sådan en ordentlig på plads. Det er den, der kan op. Sådan der. Så sidder den. Og som man ser, så sidder de faktisk inde på plads her nu. Og så er det sådan set bare at skubbe harddisken i. Og nu skal den lige helt ind på plads.
Så er den faktisk låst fast, og der er klart, at vi kan sætte flere harddiske i. Heroppe kan man se den der sleep, der skulle, eller en diode, der, den her, der skulle lyse op, hvis den er i sleep mode. Har vi ellers så vise om den? Der har man gode store fødder, så der ikke kommer noget vibration eller noget som helst. På bagsiden selvfølgelig, der har vi strømindgang. Der er to USB 2. Og der er en reset-knap. Der er Ethernet 1 og 2. 2 gange USB 3.0. Og en HDMI til fjernsyn for eksempel. Ja, det er sådan set til fjernsyn. Man kan se her, den glider lige sådan ind på plads igen. Størrelsesmæssigt til 4B hard eller til 4B NAS server, synes jeg faktisk, den er ganske fornuftigt. Og jeg synes, at det er super fedt, at de kommer med et nyt design. Jeg synes, mange af firmaerne, de har sat sig fast på et design, så kører de på det. Og det synes jeg, QNAP har været slemt til at gøre også. Men nu kommer de jo ind med noget, der er lidt anderledes, og det fylder lidt mindre også, da harddiskene sidder indad, i stedet for på den lange led. På trods af, at den faktisk ikke bliver så meget dybere. Så det synes jeg er rigtig lækkert. Det var alt, hvad jeg havde at vise om den her QNAP server indtil videre. Der vil selvfølgelig komme lidt mere grundig gennemgang af den inde på artiklen. Vi ses en anden gang. Hej hej.